I sidste weekend var der en stor begivenhed i Råleje. Det gjorde, at der blandt andet var et stort fyrværkeri, og der var skam både søgt tilladelse og det hele fuldstændig som man skal, og det var også en professionel fyrværker, som tog sig af afskydningen af fyrværkeriet. Problemet var bare, at der var en masse mennesker, som ikke vidste, at det var fyrværkeri, og derfor blev meget bekymrede, og det skabte en ophedet debat på Facebook blandt andet. Vi tog derfor lejligheden til at snakke med Gribskov Beredskab, som er dem, der giver tilladelserne til det her fyrværkeri, for at høre, hvad må man egentlig, og ikke mindst, kan beredskabet overhovedet sige nej til, at der bliver skudt fyrværkeri af? Det får vi svaret på i det her interview. Jesper Ingemann, vi står hernede på brandstationen i Helsinge, ja. Og det gør vi, fordi vi skal have en lille snak om fyrværkeri. Vi skal ikke snakke om fyrværkeri sådan til nytår og alt det der. Det er sådan noget helt for sig selv. Vi skal nemlig snakke om fyrværkeri sådan for eksempel en hyggelig sommerdag i maj måned for at fejre Elke Olgas 80-års fødselsdag, eller hvad det nu er. Ja. Må man godt bare det? Nej, i perioden fra 1. januar til 27. december. Hvis man skal bruge fyrværkeri der, så skal man søge om sådan en lejlighedstilladelse til at fyre fyrværkeri af. Det gør man, så kommer man ind på virk.dk, og så søger man der. Når man indtaster alle de oplysninger, der skal til, så vil vi i beredskabet modtage den ansøgning, som er gældende for Gribskov Kommune. Vi kigger på den, og når vi så giver en tilladelse, så sender vi den tilbage med en tilladelse samt en kopi til politiet, så de ved, at der bliver fyrværkeri af den, for eksempel den 4. maj. Vi kan kun sige nej, hvis ikke man overholder afstandskrav. Ellers så kan vi faktisk ikke sige nej til, at der skal fyrværkeri af. Hvad mindre der så er afbrændingsforbud, men hvis jeg lige bort for det, så er det kun afstandskraven, der kan gøre, at vi ikke kan sige ja til det. Ja, fordi det er jo det her med, at man skal have den her tilladelse for at kunne affyre fyrværkeri på alle andre tidspunkter end nytårsaften. Ja. Og nu står du også selv siger, altså brandvæsenet kan ikke sige nej, men når det nu er, at man for eksempel har et stråtækt hus, der ligger 150 meter fra stranden, og nogen så har fået lov til at skyde en masse krudt af nede på stranden, må man godt det? Jamen, det går lidt an på, om der er vind og ikke vind, og i vindens retning. Fordi hvis afstandskravene er for almindelig fyrværkeri, så er det 100 meter til let antændeligt. Det er også et stråtag. Hvis det blæser, så er det i vindens retning, så er det 200 meter. Men for en raket, så er det i almindelighed 200 meter. Men hvis det blæser, så er det 400 meter. Så alt efter, hvilket fyrværkeri, der skal fyres af, så skal vi lige sidde og kigge på med en passer. Må I godt fyre af her, og hvad er det almindelig fyrværkeri, eller er det raketter? Og nu er det jo sådan, de her fyrværkeri, der bliver skudt af på de her tidspunkter, det er jo ikke herre og fru Danmark, som Nej. Gør det selv. Det er Nej. Jo professionelle ja. Fyrværkere. Ja. Altså, hvordan fungerer sådan normalt, når I fortæller fyrværkere? Der er en tilladelse her, men hvor godt fungerer sådan noget? Ej, det fungerer ret godt. De er vant til det, så de er helt vant til processen, når man går ind og søger. Det skal vi have en måned før, man skal fyre af, så skal vi have ansøgning om det. Det er de styr på. Og hvis der en dag skulle svipse, så ringer de til os og siger, at vi skal lave noget om 14 dage, vi har desværre glemt. Kan vi nå det, så finder vi en løsning på det. Ja, jeg synes, det fungerer ret godt. Det er yderst sjældent, vi har noget, hvor det ikke fungerer. Ja. Nu er der så mennesker, som jo godt kan blive sure på brandvæsenet for at sige, jamen, I har givet lov til at skyde det her fyrværkeri af, og det kan jeg ikke lide, så jeg synes, brandvæsenet er dumme, fordi de gør det her. Ja. Men igen, I er dybest set jo bundet på hænder og fødder. Altså, vi kan kun sige nej, hvis ikke man overholder afstandskravene. Ellers så skal vi sige ja. Så man kan sige, er det mig, der giver lov? Altså mig som beredskab? Det kan du godt sige, men omvendt, jeg kan kun sige nej, hvis ikke man overholder afstandskravene. Så. Og så kan man lige tænke over, hvor tit er det, der bliver fyrværkeri af uden for 27. december til og med 1. januar. I den periode på de 360 dage. Det er yderst sjældent, og så varer det måske i 10-30 minutter, så er det overstået. Så. Altså, jeg kan godt forstå, at det kan være generende. Jeg kan også godt forstå i forhold til børn, der skal sove, og i forhold til dyr, der ikke kan tåle det, altså hunde. Ja, det kan vi ikke forholde os til. Der er ikke lovgivning og hjemme til det. Nej. Men hvordan er der sådan nogle, er der nogle krav til, at man sådan set skal fortælle, at der bliver skudt fyrværkeri af her? Fordi man kan ligesom fornemme lidt på Facebook blandt andet, at nogle gange det kommer bag på nogle mennesker, at nu bliver der altså skudt en masse fyrværkeri af. Er der nogle steder, altså man sådan skal slå det op? Eller Nej, er det der er der ikke. Vi skal ikke informere om det nogen steder.
Og det er også et spørgsmål om respekt for dem, der søger. Det er jo ikke sikkert, at de ønsker, at de skal meldes ud. Det er da en dialog, som Claus og jeg har, som inspektør og jeg, om skal vi sende ud på Facebook og så sige, at i det her område bliver der fyret fyrværkeri af inden for næste 2 døgn. Altså den og den dato. Det kan godt være, at vi kommer til at gøre det. Sådan for at undgå, at nogen bliver bekymret. Og ikke mindst nu, hvor vi er i lidt en mærkelig situation med noget krig i Ukraine og en gasledning, der er bumpet og altså, sprunget. Kunne der være noget, hvor nogen kunne blive bekymret for noget, de ikke skulle? Det tænker vi lidt over, vi skal finde en anden måde at gøre det på. Men altså, i det store hele kan man sige, at man skal ikke blive sur på brandvæsenet, fordi I giver lov til det, for det er faktisk rent brandteknisk, I giver lov til det. Jo. Ja, ja, altså, lad være at blive sur på mig, eller på os. Det er der ingen grund til. Vi er nogle søde, rare mennesker. Men vi skal overholde reglerne og lovgivning, og lovgivning er ikke, at vi stort set kan sige nej. Det er kun, hvis afstandskravene ikke er overholdt, så kan vi tillade os at sige nej. I skal gå længere væk med det her bål eller fyrværkeri. Ja, fordi at hvis man nu... Nu nævner vi lige det her lille stråsigte hus igen, der er 150 meter fra stranden. Så dem, der så skyder af, de kan jo godt blive udsat for at skal opfinde et eller andet. For eksempel en flåde. Ja. Og trække. Ja, det bliver så i det her tilfælde 260 meter ud på vandet, ja, for at skyde raketter af. Ja. Hvem står så med problemet der? Jamen, det er fyrværkeren, der står med den opgave og det ansvar at sørge for det. Vi kigger bare på kortet, der er kun 150 meter, der skal være 400 meter, så siger vi til fyrbøderen, at du skal være opmærksom på, hvis du skal have tilladelse, så skal du være 400 meter væk. Vi siger måske ikke, at de skal bygge en flåde, det må de jo selv finde ud af. Vi kan bare forholde os til, at afstandskravet ikke er overholdt, hvis det var det. Og når vi nu kigger tilbage her, inden for bare det sidste år, altså hvor mange tilladelser har man i Gribskov Beredskab overhovedet givet til afskydning? Nej, jeg tror, det er 3-4-5 tilladelser, vi har givet. Så det er ikke ret mange tilladelser der. Så det er et fortal. Det er også det, jeg siger. Når man bliver sur, tænk lige over, hvor sjældent det er, det sker. Jeg kan godt forstå, at det kan være generende, ikke mindst, hvis man er ved at putte sine små børn der med på. Det er ikke så tit. Og det er som regel i anledning af en glædelig begivenhed. En stor rund fødselsdag, et bryllup eller noget andet. Så, ja. Det er lidt ligesom, når naboen spiller høj musik. Hvor tit er det sker, og kan man tage noget i ørerne, så man ikke kan høre det. Ja. Og så ja, måske glædes på andres vegne. Ja, ikke? Altså. Så. Vi lever også på en gang. Det er det. Ja. Jamen, tak skal du have. Vi giver det i hvert fald videre til både seere og læsere, og så håber vi, at de bedre kan forstå, hvordan tingene hænger sammen. Ja. Næste gang, det siger bang bang på himlen. Ja. Godt. God dag. Tak skal du have. Tak. I sidste weekend var der i den grad gang i de små brikker. Det var nemlig skakklubben Nordkalotten, der i søndags inviterede på et stort anlagt skakturnering i Gilleleje. TV Nordkysten var med for at lære lidt om, hvordan man egentlig bliver god til skak, og hvad der så skal til for at blive en af landets bedste. Du er jo med som en af arrangørerne for Nordkalotten, hvor du er formand. Kan du fortælle lidt om, hvad der sker her i dag? Jamen, det vil jeg gerne. Vi har vores store hurtigturnering, Nordkalotten Hurtigskak 2022. Og det holder vi her oppe på Hotel Gilleleje Strand i eksklusive omgivelser. Ja, man må sige, det er flot, hva'? Ja. Det er sådan med krystal fra loftet og det hele. Ja, altså det er lidt noget andet end Græsted Skole, hvor vi jo normalt har vores klubaften. Det er kælderen nærmest. Lige præcis, nede i håndarbejdslokalet, som er lidt nedslidt og ikke så flot som det lokale, vi har fået her. Men da vi skulle lave den her turnering, så blev vi enige om, at vi ville opgradere. Og vi har tidligere lavet en stormesterturnering her for et par år siden, og har derfor god kontakt med hotellet. Og vi aftalte så, at vi skulle holde den her hovedturnering her oppe på Hotel Gilleleje Strand. Og hvordan er det gået ind til det? Jeg mener, det anden runde, det er færdigt spil, ikke også? Ja, det er det. Altså, vi har 48 spillere med, ja. Og de er fordelt i 6 forskellige grupper. Og i den øverste gruppe, der er vi jo så heldige, så vi har ikke mindre end 3 stormestre med. Og en det er det højeste, man kan nå i skak, ikke? Det er den højeste titel, man kan have i skak. Og der er altså 3, der er fundet her til at give leje for at være med i vores hovedturnering. Hvordan kan det være?
Det er jo relativt beskeden turnering måske, eller hvad? Ja, altså folk vil jo gerne spille skak, og så har vi faktisk også fået nogle ganske pæne præmier. Der er 2.500 i første præmie, og 1.500 i anden præmie i den øverste gruppe, og det har nok også trukket lidt til, tænker jeg. Ja, fordi det er jo trods alt en søndag, man skal ligesom bruge på det, men hvis man i forvejen er glad for skak, så tænker jeg, så ligger det vel meget naturligt, at man bruger en weekend eller to. Så gør man gerne det. Så. Og hvordan er turneringen, altså hvordan er den gået, sådan, når man ser det, man arrangerer sådan? Jamen den er gået rigtig godt, det er vi jo altid lidt spændt på, når vi nu møder op om sådan en søndag morgen. Det er, hvor mange der nu finder til gildeleje, og hvor mange der synes, at der er en søndag morgen, der er bare alt for langt, og sengen trækker lidt mere. Men der var heldigvis kun en enkelt spiller, som ikke dukkede op, så ude af de 48, som var tilmeldt, så kom de 47, og det var rigtig fint. Og hvem tror du vinder? Ej, nu har jeg jo lige kigget lidt, og Jonny Hector har vundet de to første partier, og vundet over sin formentlig værste konkurrent allerede i første runde. Der mødte han stormester Sune Berg Hansen fra Hillerød. Og vi skal lige huske at nævne Jonny Hector, han er altså ved at komme op i årene. Er der en af dem, der beviser, at selv i en sen alder, så kan man ikke se hånd på toppen? Ja, det, altså, han er fra 1964, så. Okay. Så, men han er jo regerende svensk mester, så han har jo ikke helt glemt det. Nej, okay. Det er utroligt, han kan nu på den måde at forstå, at 14-15-årige bliver indsat altså stormestre hurtigt, ikke? Ja. Og så er der altså bare mange år frem, hvor man stadigvæk kan være på topplan, ikke? Det kan man jo tydeligt se. Det kan man godt. Man kan godt blive svensk mester, selvom man er 57 eller hvor meget han nu var på det tidspunkt. Kan du fortælle lidt, hvis man sidder derhjemme og er interesseret i at starte med at spille skak? Hvordan kom du selv i gang? Jeg var jo ung. Jeg var 14 når jeg startede, så og det er da man prøver. Man prøver at spille fodbold og basketball og bordtennis og skak. Kom med. Var det så skak du fandt ud af, du var bedst til? Ja, det var vel det. Hvordan går det med turneringen i dag? Vi har jo lige begyndt, men så har langt, så har jeg vundet to partier af to mulige. Esben, du skal jo møde Jonny Hector nu her. Ja, det bliver spændende. Ja, jeg sidder lidt og tænker på, fordi det snakker vi lige om her, at du er meget lavere rated end Jonny Hector. Kan du hurtigt forklare, hvad betyder det med at være lavere rated? Jamen, ratingtal, det er jo et tal, som alle skakspillere har, og som er et udtryk for ens styrke. Og hvis du vinder mod en, så bliver dit ratingtal bedre, og taber du lidt mindre. En form for løbende score? Ja, det kan man sige, ligesom i golf, kan man sige. Ikke så også? Hvis du havde vundet mere, så havde du haft den højere. Ja, ja, præcis, ikke også? Men der er noget med, at du kan ikke bare sætte dig ned og spille med sådan en som mig, der ikke kan finde ud af at spille. Det får du ikke nogen rating på den på? Nej, det skal være i sådan nogle organiserede former, hvor der så er styr på, at det foregår, som det skal, og så videre. Ikke? Har du en, fordi du er jo så underdoggen her i det her. Det må man sige. Og du får en kød og æren af at have sort. Ja, det er op ad bakke det hele. Nu er han her ikke, nej. Hvad er din plan mod Jonny Hector? Jamen altså, først og fremmest vil jeg jo gerne have et sjovt parti med ham. Okay. Og derfor vil jeg spille en skarp åbning mod ham. Men du ved jo ikke, hvad han vil spille, vel? Jo, men jeg ved godt. Jonny, han spiller altid kongebunden to frem. Det gør han altid. Så du har den fordel, at du kan forberede dig lidt? Ja, sådan det. Så mentalt har man selvfølgelig altid. Men er det ikke lidt dumt af ham, faktisk? Fordi så ved du jo altid, hvad han starter med. Jo, det kan man sige. Men når man som ham er så godt ind i alle åbninger, jeg kan jo vælge alt muligt i første træk. Du kan vælge hvad som helst. Men sådan er det jo. Altså, ja. Så. Det er den lille fordel, der måske er ved sort, fordi det er jo hvid, der er forhåndsfavorit, hvis man ser på procenter. Hvid har jo fordelen. Han kan jo vælge mere lukkede stillinger, men hvor E4 jo så er det mere åbne, og det mere taktiske, kan man sige. Ja. Typisk det mest mere taktiske. Og det ligger godt til Jonnys spillestil, så jeg vil være meget overrasket, hvis jeg spiller noget andet. Så han åbner med E4. Ja. Hvad gør du så? Jamen, jeg har sådan en forkærlighed for at spille siciliansk, ja. Og det vil sige, at jeg spiller min bonde her på C5. Ah. Dermed definerer man allerede i træk 1, at det er et siciliansk parti, og det er nok det mest skarpeste, man kan spille. Det er den der, hvis man virkelig gerne vil have et underholdende spil ud af det. Ja, hvis man også gerne vil gå for at vinde, så er det også det, man gør. Jeg lægger mig jo heller ikke ned fra starten. Vil det ikke være klogest af dig at gå efter en lukket stilling? Du kan få noget remis efter 50-60 træk.
sådan, det er heller ikke min spillestil. Min spillestil er også mere aggressiv, mere taktisk. Men jeg er så selvfølgelig op mod min overmand her, så jeg skal bare have et godt parti. Og hvis jeg er heldig, hvis man kan sige, at man kan være heldig i det her, nu er det jo kun 20 minutters partier. Hvis jeg kan få et eller andet, hvor jeg kan presse ham på et eller andet tidspunkt, så har jeg gjort det godt. Hvad har du, hvis du skal give dig selv nogle odds? Altså, hvad er chancen for at overraske? Ja, den er meget lav. Den er meget lav. Altså, jeg tror, jeg har et par procent chancer for at vinde. Det var ikke muligt. Større tror jeg ikke, de er. Er det ikke demotiverende, at du skal møde en, du bare ved, du taber til? Nej, det kan jeg faktisk godt, fordi der lærer jeg også et eller andet. Selvom jeg har spillet mange, mange år, så lærer man det hele tiden. Og jeg synes altid, det er sjovt at spille med en, der er stærkere end mig selv, ja. end at spille en, jeg bare skal vinde over. For, er det for grund af, at du, som du siger, du kommer til at lære lidt af det? Og... Jamen, vi lærer hele tiden, og så det er jo også altid lidt sjovere at slå en, man ikke burde kunne slå. Ja. Det kunne da være fedt. Være underdoggen, ikke? Ja, det kan jeg godt lide. Er det sådan, når du er færdig med partierne her, skal du så hjem og analysere dem? Eller lægger du bare ned en skuffe og siger, det var det? Ja, nu ved jeg noget, at de her partier ligger på nettet. Og der i første runde spillede jeg faktisk meget spændende parti, også mod en af mine kollegaer, Jakob Syren. Det tabte jeg, men det var bestemt ikke klart i midtspillet. Det var et rigtig spændende parti. Så det kunne jeg godt finde på at gå hjem og slå efter, hvor spillet jeg er forkert, og kunne jeg have gjort noget andet der. Ja. Fordi lige nu har jeg sådan en fornemmelse af, at den lå lige på vippen, og hvor var det så, det gik galt. Det kan man godt gå og tænke lidt over. Det ligger sådan lidt af roder. Ja, det ligger lidt af roder, og så det er nok det eneste parti, jeg nok vil gå hjem, lige indtil videre i hvert fald, og tjekke ud på. Jeg ønsker dig alle held og lykke. Tak skal du have. Håber du får sejr. Det går efter den. Jeg holder altid med underdoggen. Så. Ja, sådan skal det være. Det er i hvert fald mig. Altså med 48 deltagere, det er jo rigtig meget arbejde. Du er jo en af dem, der skal sidde og få det hele til at hænge sammen. Altså, hvad ligger der i, og hvorfor gør I det her? Jamen, vi gør det jo for at lave reklame for skakken og for Nordkalotten, ikke mindst vores skakklub, vores lokale skakklub, som jo dækker det her område, Græsted, Gilleleje og her i Gribskov Kommune. Så vi gør det for at lave reklame for skakken og for klubben, og så vil vi gerne lave nogle sjove arrangementer, hvor folk kan hygge sig. Vi lægger vægt på hyggen, og derfor så er, nu er det lidt tomt her i spilsalen nu, og det er fordi, der faktisk er forårspause. Så får vi også ro. Så får vi også ro, men det er sådan lidt usædvanligt, at en del af indskuddet, det går ud til, at man får en sandwich eller en øl eller en vand, så man kan sidde og hygge sig lidt her i frokostpausen med sine skakkammerater. Det er en broget flok, jeg ser. Der er både lidt gamle mænd, som man forventer, og så er der også nogle unge damer, der er med. Ja, det er der. Og nogle yngre herrer også. Det er der også, ja. Er det normalt? Ja, jeg tror egentlig, at sammensætningen er sådan relativt normal til sådan en hurtigturnering en søndag i november. Okay, men det der med, at kvinder og mænd deltager, og, jeg gætter på, der må vel være noget med, at man skal være sikker på, at styrkeforholdet er der, eller hvordan fungerer det? Jo, men det fungerer på den måde, at alle spillerne er delt op i de her grupper efter ratingtal, efter deres styrketal. Og det vil sige, at de 8 bedste, der har tilmeldt sig til turneringen, de spiller sig i den øverste gruppe, og de næste 8 spiller sig i gruppe 2 og så fremdeles. Det vil sige, at man får en spiller nogenlunde på sit eget niveau. Ja, for ellers kunne det jo være en lidt indtidig affære, tænker jeg. Ja, altså de bedste i den her turnering, de lever jo af at spille skak. Nå, det kan man godt. De er professionelle. Jeg ved ikke, hvor godt de lever af det, men de har ikke et almindeligt 8-4 job. De spiller skak fulltime. Hvordan bliver man så god? Altså, du har selv en flot rating, men det er jo klart, at den ligger jo ikke deroppe overhovedet og roder, vel? Altså, det er vel en kombination af rigtig meget talent og så hårdt arbejde. Jeg er sikker på, at de her spillere, de bruger rigtig tid bag ved skakcomputeren derhjemme med forskellige skakprogrammer og databaser, hvor de forbereder de turneringer, de skal spille, de åbninger, de skal spille. Kigger på andre partier og den slags. Og så er det simpelthen, altså, de har spillet i mange, mange år, og selvfølgelig stor erfaring. Ja, det der med, at man det har lagt mærke til, at der er rigtig mange meget unge skakspillere, som når utrolig hurtigt op på verdens elite-plan. Det lyder jo helt åndssvagt, at man som 15-årig kan slå en 50-årig skakmester, der brugte hele sit liv på det. Kan du forklare, hvordan det kan lade sig gøre? Jeg tænker, at en af grunden er, at de unge mennesker er meget dygtigere til at håndtere computer.
end vi er. Og lige så bandløs... Det må man jo ikke tage med her. Nej, lige så bandløs som en computer, lige fra almindelige bærbare til det, man kan have på mobiltelefoner. Lige så bandløs de er her i turneringslokale. Lige så vigtige er de som forberedelsesredskab, når man skal spille en turnering. Okay. Og der er de unge mennesker, de er rigtig, rigtig gode til at håndtere de der databaseprogrammer, som man har fået i skak. Og selve... maskinerne, de er simpelthen så stærke, så de vil nemt kunne slå verdensmesteren. Ja, og det er jo det, der er sådan lidt frustrerende, tænker jeg, hvis man tænker, nu er jeg blevet rigtig god, men så er man bare, man har jo ikke en chance mod en skarp computer. Det har man ikke. Altså, det, man, på en iPhone kan man have programmer, der er klart stærkere end den stærkeste. Ja, for vi er jo gamle nok til at kunne huske Deep Blue og Kasparov, da han havde sine kampe. Det var i hvad, 90'erne? Ja, det var vel hvad, deromkring, ja, lige starten af 90'erne. Og der var der meget spænding om en computer kunne blive stærk nok til at slå ham. Ja, og IBM havde bygget nogle computere sammen, som så skulle kæmpe mod ham. Og jeg kan huske, at Ben Larsen, som var Danmarks stærkeste spiller på det tidspunkt, tabte til en computer, så er det jo også en kæmpe sensation. Og i dag har de jo neurale netværk, der sidder og selvtræner sig selv. Lige præcis. Det er en helt anden verden. Er det ikke lidt som dopingagtigt? Altså det her med, så sidder man og træner med en computer, der er meget bedre end den bedste skaktræner måske? Altså bare man jo ikke har den med i selve turneringen, så er det jo sådan set fint nok, men den kan jo spare en for en masse arbejde. Forstået på den måde, man behøver ikke at kigge på dårlige varianter, den kan hurtigt sortere fra, så man kun kigger på de gode varianter, når man forbereder sig. Så den kan spare en for en masse arbejde, og man kan systematisere sine åbninger og sin teori. Så det er bare, ligesom det også er i det almindelige erhvervsliv, så er det bare en god hjælper, man har. Det der jo så altså, er pointen, det er, at man skal bare holde den langt væk fra turneringssalen, fordi der har jo den senere tid jo været nogle kedelige sager om snyd. Der er nogle amerikanere, der rydder overskrifter i øjeblikket, fordi han åbenbart er anklaget for at snyde af selveste skakmesteren. Ja, det er rigtigt. Altså verdensmesteren Magnus Carlsen. Ja. Men er det et problem i sådan en turnering som denne her, tror jeg? Nej, det er det ikke. Altså, vi er jo på et andet niveau, og vi er først og fremmest, fordi vi elsker at spille skak, og fordi vi synes, det er hyggeligt. Og selvfølgelig er der også nogle præmier at spille op. Og der kan selvfølgelig være brødne kar i alle lejre. Der er også små turneringer, hvor der har været snyd, hvor folk har været ude på toilettet og kigget på deres iPhone. Men altså, vi tror det bedste om vores deltagere her i Gilleleje, og vi har jo indskærpet, at mobiltelefoner, de skal være slukket, og de skal være lagt i en taske eller en jakke, som man ikke har adgang til, mens man spiller. Og det tænker jeg, det kan alle sagtens finde ud af at administrere heroppe. Når man ser på at unge mennesker, der gerne vil gå i gang med skak, altså der er det en fordel, man starter rigtig ung, har jeg hørt. Det er rigtigt. Hvor ung skal man starte, hvis man gerne vil være verdens bedste inden for sin livstid? Det ved jeg. Jeg startede som 12-årig, det var for sent, vil jeg sige. Jeg tror, at man skal starte som 8-10-årig. Det tror jeg er det optimale, men altså, er man blevet både 12 og 14 og 16, så kan man jo sagtens starte alligevel. Og de fleste, de bliver jo ikke verdensmester lige meget ved tiden, de starter. Så man kan jo have stor fornøjelse af spillet alligevel. Men hvis man sådan skal op i eliten, så skal man starte tidligt og bruge meget tid på det, og ikke mindst have talent for det. Ja, for det er stadig fascinerende, at en 12-13-årig kan blive så god til det her spil, for det er jo meget kompliceret. Det er det. Altså, jeg har selv spillet skak, da jeg var yngre, og gik i stå, fordi alle de her åbningsteorier, man skulle kunne og forstå ikke mindst. Ja. Det er jo voldsomt arbejde mentalt, man skal ud i. Det er det. Altså, men du siger, at hvis man går i gang tidligt, er det sådan en god idé, at man får en skaktræner lige fra starten af, eller hvad gør man? Ja, altså man møder op i den lokale skakklub, kan man sige, og der er der er altid nogen på samme niveau som en selv. Og ellers så kan man i hvert fald finde en, og så hvis man har særlig interesse for det, så kan der sikkert laves noget specialtræning. Altså, det finder man ud af sammen med skakklubben, alt efter hvor meget energi vedkommende vil ligge i det. Nordkalotten er også en ret ambitiøs klub. Kan du beskrive lidt om, hvad det er for en type klub, I er? Jamen, det er sådan lidt en dobbelt. Den er lidt spøjs, ja. Ja, fordi for det første har vi jo et hold i skakligaen, den øverste række i Danmark. Ja. Som har spillet med i Europacup-turneringen 4 gange. Og det er jo fordi, man har kvalificeret sig på en af de højeste pladser. Vi har aldrig blevet danmarksmester, og vores bedste placering er en anden plads for nogle år tilbage. Okay, ja. Så vi har et hold i den øverste elite, anført af vores svenske stormester, Jonny Hector, som jo også er med her, som er spillende træner for os. Okay.
Så det er sådan den ene del af det. Den anden del, det er så vores, vores mere lokalbaserede klub, hvor almindelige skakinteresserede mødes hver torsdag kl. 7:30 i Fredse skole. Og der spiller man sådan, det er konkurrenceskak, men der spiller man selvfølgelig på et helt andet niveau end på skakligaholdet. Ja, og hvad er årsagen til det sat op på den måde her, at I har sådan en meget seriøs del? Ja, men hvad er årsagen? Altså, for mange, mange år siden, der flyttede Johnny Hector til Helsingør, fordi han blev dansk gift, og så fik vi fanget ham til vores første hold. Så har vi sådan ligesom udviklet det og lavet et koncept på første hold, hvor det vigtigste er, at vi har nogle folk, der har det godt sammen. Vi kan gå ud og spise sammen, vi rejser til Jylland og spiller skakligakampe sammen. Vi mødes til nogle lokale turneringer af og til, spiller klubmesterskab i lydskak og den slags. Så det er meget baseret på, at førsteholdet har det godt sammen. Dansk Folkeparti fik et rigtig skidt valg. Det er vist ikke nogen overdrivelse her ved det nyligt afholdte folketingsvalg. Vi har besøgt en af kandidaterne fra Nordsjælland, Brian Lykke Jørgensen, for at høre om, hvad det egentlig var, der gik galt, og hvad der nu skal ske i partiet fremover. Jamen, Brian, jeg siger tak, fordi du har lyst til at sidde og snakke med mig, og det var efter en valgkamp og valgaften her. Ja. Den blev spændende. Ja, det blev lidt mere spændende, end man nok lige havde regnet med, vil jeg sige. Ja, du sad vel også til det. Altså, hvor du var jo en af dem, der stillede op til valget. Du blev desværre ikke valgt ind. Nej. Men det snakkede vi lidt om før valget, og det sagde du også. Altså, der skal meget til. Der skal meget forarbejde til. Jeg kom jo ind på holdet her for et par måneder siden, altså efter sommerferien. For lavet nærmest, ikke? Ja, der var jo nogen, der syntes, at græsset var lidt grønnere hos nogle andre partier, og der var nogen, der gerne ville hoppe derover, og det var jo ligesom derfor, jeg så stillede mit mandat til rådighed og sige, prøv at høre, der er nogle kreds, der er ledige, vil I have mig som kandidat? Også med baggrund af den erfaring, jeg nu har fra byrådet, kan man sige, så tænker jeg, så er det da. Lad mig da prøve det. Hvordan var det? Jamen, det var spændende. Er det anderledes end at køre byrådsvalg? Ja, altså, jeg vil sige, hvis nogen synes, at et valg til byrådet er hårdt, så skal de ikke ønske at stille op til Folketinget. Det kan de godt gange med en 2-3 stykker i hvert fald. Det er helt sikkert, men jeg kan sige, mange debatter, som nogen jo kender fra byrådsvalgene, det er jo i aftentimerne. Det er det jo. Det her skal man jo huske på. Der ligger jo debatter lige fra morgenstunden, formiddagen, altså gymnasier, handelsskoler, det er jo, mens eleverne er i skole, så det er jo morgen formiddag, og så kommer der også aftendebatmøder i eftermiddag, så der er debatmøder spredt ud over sådan en hel dag. Så det er nærmest, tog du fri fra arbejde for at kunne... Ja, altså jeg har ikke lavet noget i de her sidste 3,5 uger. Okay. Så det er fuld fokus på valgkamp, og det ved jeg, det er der mange, der har gjort. Og så kan man sige, fordelen ved det her valg, det var jo så også, at det lå lige i efterårsferien en af ugerne, så der kan man sige, der var jo ikke så meget byråd lige den uge. Så der var faktisk tiden om det. Ja, der var. Det var der. Selvfølgelig har jeg passet mine møder på rådhuset, som man jo skal. Ellers så kunne man have taget overlov simpelthen fra byrådet. Det valgte jeg ikke at gøre. Jeg synes ment nok, jeg kunne passe det samtidig. Også fordi jeg har kredsen jo i Hillerød. Jeg skulle ikke ligge og føre valgkamp ind i København eller nede på Sjælland, altså Sydsjælland eller et eller andet. Så jeg har haft min egen kreds herop, så på den måde har det jo passet fint i forlængelse af arbejdet i byrådet også. Hvordan er det at være i Dansk Folkeparti i øjeblikket? Fordi det var jo nogle hug, I fik. Jeg ved godt, det var forventet. Men hvordan føles det? Ja, altså, det er jo nogen hemmelighed. Medierne har jo altid været hårde ved os, og det var de også den her gang. Så det må man jo bare sige. Det er jo, vi er jo snart vant til. Ja. Det er vi vant til 27 år nu, men jeg vil bare sige, når man så sætter dem i en smule, og tænker, nu ligger vi under spærregrænsen, og nu er vi over. Ja, det var meget over. Ja, så kan det også, giver det også nogle dønninger ude i udlands, altså ude hos vælgerne, det er der ingen tvivl om. Men de sidste par meningsmålinger op til, det så jo fint ud. Der lå vi på omkring de der 3%, så det er jo en... Men fint, ja. Og vi endte jo på... Nej, det er ikke i forhold til tiden, men når stort set samtlige af de større mediehuse, som
Ekstrabladet, BT og TV2, de nærmest jo alle sammen havde dømt os helt færdige, og nu kunne vi godt lukke butikken. Så var vores målsætning, at vi skulle bare ind, og ved at bare komme ind, så kommer man jo fire mandater. Ja. Men vi endte jo at få fem mandater, og jeg synes jo egentlig, at nu ud fra dem, der er valgt, så kan vi køre butikken videre. Det er jo en god folk, der er valgt, og der har jo igennem måneder, har der jo været fuld fokus på det her, af genrejsning af partiet. Og nu kan man sige, nu kan vi hakke det første. Det første punkt af, det var at komme i Folketinget. Det ikke røg ud sådan set. Det var alfa omega for at kunne køre butikken videre. I stod virkelig på afgrundens rand. Ja. Følte sig i hvert fald som om. Ja, jeg havde nu en god mavefornemmelse hele vejen igennem. Det er rigtigt, som jeg sagde før. Men altså, der er nogle meningsmålinger, som jo ikke har været med os, men man skal også huske på, 80% af de målinger, der kom, der var vi altså over spærregrænsen. Så er det klart, så er det jo altid en kæmpe nyhed. Det er det åbenbart altid, når man snakker Dansk Folkeparti, lige meget om det går godt eller skidt, så er man foran med gule bjælker og så videre. Men man kan sige, ja, det var to målinger, hvor vi var under resten. Lå vi jo sådan. Jeg så endda en måling, vi var oppe på 3,9, tror jeg, på en af målingerne. Det gik desværre ikke sådan. Det havde også været dejligt, jo. Men altså, det bliver jo en spændende tid. Nu skal butikken køre videre, og der er jo sat nogle ting i søen, hvor jeg jo også faktisk medvirker. Det er jo sådan, der er sat mere end omkring 17 arbejdsgrupper, altså for hvert område, kan man sige, ældreområde, klima osv., hvor der simpelthen er en formand udpeget for den arbejdsgruppe. Og det tilbød jeg mig jo allerede i starten over, så prøv at høre. Jeg har siddet i Gribskov Kommune i nu 9 år, og alle 9 år har jeg egentlig været medlem af Klima- og Teknikudvalget, Miljøudvalget. Så jeg har en god indsigt i det her. Og ret hurtigt, jamen, så blev jeg egentlig tildelt den her formandsplads for det her, den her arbejdsgruppe, kan man sige. Ikke? Og det er simpelthen, at vi går ned i hele det politiske program for klima og miljø, og så går jeg med ned og begynder at systematisk, så går vi det igennem og siger, okay, er der noget i vores partiprogram, som egentlig skal skrives om? Det er jo noget, man gør løbende i alle partier, simpelthen reviderer de her programmer, og hvordan er vores syn på tingene. Der er jo sket rigtig meget på miljøområdet. Ja. Og der er vel noget, der skal redigeres? Og... Det er der. Ja. Ja. Nu, du har fået en større rolle internt i partiet også, så jeg kunne næsten forstå, at der sker noget ret afgørende. Er det i dag eller i morgen, det sker? Hvor der skal fintælles? Ja, altså man er jo gang i øjeblikket med at fintælle hele resultatet. Det var jo Danmarks Statistik, der meldte det ud her for et par dage siden. Ja, og det får betydning muligvis for dig? Ja, det kan muligvis få betydning. Man kan sige, det mandat, altså det femte og sidste mandat, der ligger. Det ligger jo at balancere lige nu, om det er. Lige nu ser det ud til, det er Fyns store kredser. Det vil sige, så er det Alex Arnsen, der kommer ind. Men Fynting kan godt rykke noget. Det er så lidt, der skal rykkes. Mm. Sådan så, at det kan være det mandat, i stedet for at gå til Nordsjælland. Så er det jo ikke mig, der kommer i Folketinget. Det vil så i så fald være Pia Adelsteen. Men så vil jeg så blive anden supplant, kan man sige, og komme ind i det. Det tror jeg ikke, jeg gør, men så har man en supplantplads, trods alt. Og du beholder jo dit byrådsarbejde, det gør jeg. Skal sige. Det gør jeg. Der er også en udfordring, der venter lidt, ikke? Fordi nu kommer vi jo hen mod en vinter, hvor det bliver både koldere, men det bliver også dyrere at holde sig varm. Mm. Hvordan tror du, den her vinter kommer til at påvirke almindelige danskere? Jamen, det var jo noget af det, vi gik til valg på, og sagde, prøv at høre, den hjælpepakke, som regeringen jo... Nu skal jeg lave lidt kraft. Ja, tak. Det er dejligt. Jamen, den hjælpepakke, som regeringen jo vedtog herinde inden valget, ja. Det er en hjælpepakke, som først træder i kraft her 1. januar. Det er en hjælpepakke, som faktisk generelt set jo ikke hjælper. Så der er 500.000 husstande, som den ikke går ind og hjælper. Det vil sige, dem, der har gasfyr eller opvarmning med træpiller. Og så kan man sige, at 500.000 husstand, det er alligevel mange danskere. Hvis man bare går ud fra, at der bor 2 i hver hus mindst, så snakker vi 1 million danskere, som faktisk ikke bliver hjulpet. Der er nogle ældre, der har umådeligt svært ved at betale deres regninger. Og det var jo derfor i valgkampen, vi gik ud og sagde, at den her hjælpepakke, den skal laves helt radikalt op. Der skal meget mere hjælp, og der er en hjælp, som allerede skal faktisk i gang sættes her 1. december. Det var det, vi ville gerne have gjort. Så hører man jo under valgkampen her, at så vil man gerne lave differentieret moms. Det var jo det, vi foreslog for 3 måneder siden. Så er det jo mærkeligt, at partierne ikke bare siger, okay,
Vi lytter til Dansk Folkeparti, men det kan være det, fordi det kom fra os af. Det er jo set før, jo. Ja, måske stadigvæk lidt dem, de ikke vil lege med. Helt. Ja, det virker jo sådan. Det virker lidt sådan. Men altså, det er klart, der bliver jo noget, der skal laves. Altså, vi mener jo, det skal laves om. Det mener vi sådan set stadigvæk. Vi mener ikke, det er noget andet, bare fordi nu er vi kommet på den anden side af et valg. Så det vil vi jo holde partierne op på, det de har gået og sagt i valgkampen. I hvert fald med den her hjælpepakke, der skal tilføres noget mere. Og vi har også hørt på alle partier, som jeg sagde lige før, med momsen. Så det vil vi jo også holde alle de andre op på og sige, jamen det sagde I i valgkampen. Vi har jo sagt det både før valgkampen, allerede ved aftalen, så der er nogle ting, vi kommer til at holde de andre op på. Og vi sidder jo trods alt 5 mandater, så vi kan jo stadig holde dem op på det i Folketingssalen. Der er jo, altså, men det er jo klart, indflydelsen bliver noget svækket. Det gør den. Også fordi det blev blot flertal, ja. Det er der i hvert fald meget, der tyder på. Ja, vi må jo se på, hvor det hele ender, men man skal jo dog nok sige noget her. Men lige for at komme tilbage, nu nævnte du også kommunen her jo. Ja. Vi arbejder også i øjeblikket med en klimahandlingsplan her, og en varmeplan. Og varmeplanen, der har jo lige været et punkt oppe her for, jeg tror det var den her anden uge, siden vi havde møde i klimateknikudvalget, og der er jo nogle områder i Helsingør, som stadigvæk har gas, og dem er man jo i gang med at kigge på nu, område for område, og sige, okay, kan det give nogen mening, og der vil borgerne da også have udrydning til fjernvarmen. Og der er vi jo allerede startet og godt på vej ude i Pipkvarteret her i Helsingør. Hvorhen? Ude i Pipkvarteret. Hvad er altså, det? Altså Harjavej, og hele det område, der ligger der, så Harjavej er jo ligesom hovedvejen ned. Ja. Sidevejen til Østergade derude. Så det er sådan et rimelig tæt befolket område? Ja, det er jo området lige for, hvis der er nogen, der ikke lige ved, hvor det er, så det er faktisk lige over for det, hvor vi bygger sundhedshus i øjeblikket. Ja. Den vej, der løber ind der, lige overfor. Og så de sideveje, der løber derinde. Det er der, hvor gymnasiet også ligger. Lige præcis. Og der er vi jo allerede i gang nu med at udrulle fjernvarmerør derop til, så det er jo bare en... Men det vil begrænse, hvor meget kommunen kan gøre. Altså... Ja, så vi har jo fået en ting, vi skal udføre fra en Folketinget. Opgave, kan man sige. Ja, sige, nu gør kommunerne det her, nu skal vi have flere år på fjernvarme. Og det bliver vi jo påbudt, og det gør vi jo så i samarbejde med fjernvarmeværket. Ja. Ja. Det er også, altså, fordi de udfordringer, som helt normale familier kommer til at stå imod her i til vinter, der forestiller mig, at der skal noget større, nogle større tiltag til, regeringsmæssigt. Ja, vi kan jo ikke på kommunebase, vi kan jo ikke begynde at sige, om nu begynder vi at skal grave fjernvarme. Nu sænker vi lidt skat og grave. Nej, og ved du hvad, inden sådan noget fjernvarme bliver koblet på, der kan jo gå, det er jo ikke noget, vi gør på en uge, eller en måned, eller et halvt år, der kan jo gå et år, eller der kan gå mere, inden projektforslaget bliver lavet, og der skal også have materialer, altså jeg hørte bare på de der, på 100 meter, som man graver over ved sundhedshuset ude på Østergade, der havde man svært ved at få rør bare til de der på 100 meter, så tænkte jeg, hold da op, hvis alle kommuner skal i gang med at begynde at grave, altså det er jo kilometer af rør, og som allerede nu ikke kan få materialer. Så man kan sige, lige på det punkt, det er jo et længere perspektiv. Så derfor, de hjælpepakker er jo ikke noget, vi skal jo stå og jonglere med en skattesænkning her, som giver en eller anden familie 50 kroner om måneden, det kan de jo ikke betale regninger med. Men tror du, der kan komme hjælpepakker altså nu? Altså, kan vi nå at hjælpe i vinteren her? Ja, altså det, der er lagt op til, det er jo, der skal jo ske noget først i januar. Desværre ikke for ret mange, man kan sige, den hjælpepakke, der egentlig er, det er jo... I realiteten er det jo bare udskyde problemer, fordi du kan jo låne eller indfryse de her elregninger, for eksempel. Ja. Ja. Men de skal jo altså betales, det er jo ikke noget, man får gratis. Nej, nej. Og derfor siger jeg bare... For os så virker det lidt som om, at nu udskyder vi bare problemet i et par år. Tilbage i Gribskov, der har vi jo stadig et Dansk Folkeparti, som du har jo et mandat. Og ja. Hvad er fremtiden for lokale heroppe? Fordi, hvad er opgaverne, der venter for dig? Jamen, jeg synes jo, opgaverne heroppe, det er, at hovedpunktet for hele Dansk Folkeparti generelt, det er jo hele ældreområdet, det er der ingen tvivl om. Altså, vi har jo set gennem... Mange år, ikke kun i de tidligere 3 år med den regering, der var, men også tidligere under en blå regering, man må sige. Der blev selvfølgelig tilført penge ud til kommunen. Ja. Og nogle af pengene bliver øremærket til nogle helt specifikke ting på ældreområdet, men der er også nogle ting, der siger, nu pumper vi nogle penge ud. Og der kan man sige, at vores opgave, eller min opgave med mit mandat, det er jo selvfølgelig at sige, okay, de her penge, der bliver pumpet ud til
til kommunerne omkring ældre, de skal også bruges på ældre. De skal ikke bare bruges på et eller andet og sige, puha, nu har vi sørme også haft million underskud på vikar, for eksempel. Nu skal vi til at lønne vikar. Nej, de penge, der kommer ud, de skal altså bruges på de ældre. Godt, hvad man siger, ja, vikaren er også ude og yde hjem til den ældre, men det skal direkte målrettes mod den ældre. Det kunne være for eksempel at sige, jamen, nu har vi for eksempel lige fået rullet frekvensen af rengøring for eksempel tilbage til hver 14. dag fra hver tredje uge. Det kunne godt være det næste, hvis jeg siger, nej, altså, hver 14. dag, det er godt nok. Skulle det egentlig være en gang om ugen? Der kunne også være noget frekvensen omkring bad, det er jo ikke nogen hemmelighed. Vi så jo gerne nationalt fra, at kommunerne, de skulle som minimum, så skulle de tilbyde den ældre, eller den ældre havde krav på, et dagligt bad. Ja. Så kan det godt være, at den ældre siger, nå, vil du være her i dag tirsdag, der ønsker jeg ikke bad. Jamen det er fint nok, så kan vi jo høre fra Jensen, om hun har bad onsdag i stedet for. Hvordan er det nu? De der helt basale ting. Er den gang om ugen? Ja. Så der er jo masser af ting at tage fat på. Masser af ting at tage fat på. Vi er jo langt frem. Jeg synes der også, det er lidt ekstremt, at man kun tilbyder bad en gang om ugen. Når man tænker på, hvor ofte jeg egentlig går i bad, fordi jeg føler mig beskidt. Ja. Og det er jo også derfor, vi er ude at sige, at hvis ikke kommunerne kan finde ud af at bruge de penge, på det, de egentlig er målrettet mod, jamen så må vi have den her ældrelov for Folketinget. Det er jo også det noget, det vi foreslog i valgkampen her. Tror du, fordi det kræver stadigvæk, at der stemmer nok på et parti som jeres, også lokalt. Tror du, kurven er ved at vende nu, eller tror du, i stedet mangler lidt nedtur? Nej, jeg tror ikke, vi mangler nedtur. Nu kan man sige, nu skal jeg jo sige, men prøv at høre. Altså, der var nogen, der virkelig ville dræbe partiet indefra, og ved du hvad, alle dem er vi af med nu. Nogen, som jeg siger, der er nogen, de kun med, når det er sjovt, og så smutter de, når det begynder at gå nedad, og det kan man sige, det kan det jo selvfølgelig gøre, som de har lyst til. Men nu har jeg både været med på en optur, og jeg har været med på en nedtur, så kunne det også være sjovt at lige få partiet op igen. Og være med på det. Ja, det synes jeg. Lige præcis. Jeg tror, der skal til. Jeg har jo været med i 18 år nu. Men de er jo i gang med, altså nu er der jo kommet Danmarksdemokraterne, de ligger så læner sig meget op politisk på jer på visse områder, ikke også? Det kan være svært for vælgerne i hvert fald at se forskel. Jeg kender jo ikke deres politik. Man kan sige, det er jo ikke rigtig fremlagt noget, så det kan jeg jo ikke svare på. Så det er jo rigtig svært, så derfor undrer det mig også, at der er så mange, der stemmer på dem, når man reelt ikke kender deres politik. Måske det er derfor. Ja, det kan være. Så kunne være, at vi skulle sløje hele vores partiprogram. Ja, det kunne da være spændende. Lars Brandbach fra Danmarksdemokraterne, han siger, jamen, de har haft en periode, hvor de ligesom skulle gennem det der med, at alt blev på tavlen, og så skærer de gode idéer væk, ligesom i Borgen, Danmarks, der var sit nye parti. Og han siger, nu er det noget af det til, hvor det hele skal konkretiseres. Hvad tror du, det kommer til at være jeres fordel, at de ikke er nået længere på den punkt? Altså, men nu snakker vi om nye partier, og ved du hvad, nogle af dem er udbrydere for os, og nogle af dem er udbrydere for Venstre, og så kan det da godt være, så simpelthen det er, men så tager vi lidt over for Dansk Folkeparti. Det er jo populært. Altså, vi er jo Danmarks mest kopierede parti, det må vi bare sige. Ja, Socialdemokratiet har jo taget vores udlændingepolitik, tror de selv. Så er der nogen, der har taget nogle andre idéer, og sådan er det. Der er jo nogle partier, der har kommet vej på tingene, men vi kan jo selvfølgelig se, nå, okay, nu tog det parti lige det, og nu synes det parti, at det var godt, og det kan de fint gøre, som de selv synes. Men jeg vil også bare sige, jeg ser lidt de her, både Moderaterne og Danmarksdemokraterne, som du nævner. Er det ikke bare et Venstre, der egentlig er splittet i tre? Altså, det synes jeg jo. I hvert fald Moderaterne, det er vel nærmest bare sådan en underafdeling af Venstre. Så kan man sige Danmarksdemokraterne, der er så nogen for os, der er løbet, og der er også nogle venstrefolk, der er løbet, ikke? Og ja, konservativt, hun snakker jo selv Brandmark, ikke? Så, men det er jo nyt og spændende, og så kan man sige, der er jo valg igen på et eller andet tidspunkt. Så, tror du, det kommer snart? Eller tror du, det er meget periode nu? Det nu, mens vi sidder her, kender vi jo ikke nogen regeringssammensætning. Og man kan sige, personligt, så tror jeg, at det der ind over midten, det tror jeg, hun får utrolig svært med. Så jeg tror faktisk, det ender med, og det kan være, at jeg skyder helt ved siden af nu, men jeg tror, det ender med, at hun går til Alternativet og Enhedslisten, og så kan de stå og bokse lykkes der, men om det er holdbart, det ved jeg ikke. Men kun fordi det kan lade sig gøre på falderet. Ellers troede vi jo alle sammen. Det kan jo lade sig gøre. De har jo 90, kan man sige. Så det kan jo selvfølgelig lade sig gøre. Selvfølgelig er det meget skrøbeligt, det er spinkelt osv. Der skal jo bare være et mandat, der falder. Det var meget fint magt i valgaften, fordi så på det eneste tidspunkt står Lars Løkke og holder sin sejrstale om, hvor stor forskel der skal gøres. Ja. Time senere, så er de ude for indflydelse næsten, ikke? Og så jeg siger, at det der, det bliver jo
det bliver en spændende proces, hun skal have hovedet med, og jeg tror ikke, altså jeg tror, hun falder tilbage og siger, så må hun tilbage og snakke med de støtter, hun har haft i den hidtidige regeringsperiode. Og du tror ikke, Dansk Folkeparti kunne samarbejde med et andet konst? Altså hvis det nu er lykket i korten, at det var jeres 5 mandater, så kunne måske... Ja, nej. Nå. Altså så Morten også siger, vi kommer til at holde op på nogle ting, og man kan sige, ja jo, vi kan sagtens samarbejde om nogle ting, men at begynde at... Og vi skal danne et flertal med hele den side. Det kommer aldrig til at ske, det kan jeg lige så godt sige. Okay. Og det er også det, Morten har sagt. Det kommer jo ikke til at ske. Og det sagde han jo i partilederdebatten der om aftenen. Eller om natten var det jo. Ja, jo. Så man kan sige, vi kommer frem med vores politik, og der hvor vi kan samarbejde. Men det er jo klart, det er jo noget omkring hele socialpolitikken. Det kunne være noget omkring skole og altså, ja. Det her familie måske, der kan vi jo godt se os selv måske mere, der bliver jo mere røde, end vi måske lige er blå på det punkt. Men så er der så mange andre ting, hvor vi er så dybt uenige. Altså hvis radikale skal med, så ved vi jo allerede udlændingepolitikken, det kan vi jo godt lige så godt lade være med at snakke dem om. Så det kommer jo ikke til at ske. Men selvfølgelig, der hvor vi kan se vores politik måske blive gennemført, hvor vi kan komme ind og få noget med, der er det jo klart samarbejde, men det er jo også begrænset, hvis det bliver et rent rødt flertal, der skal sidde en ren rød regering, så bliver det begrænset, hvor meget indflydelse man egentlig overhovedet vil kunne få. Ved du hvad, vi må bide tiden an og se. Ja, det bliver i hvert fald spændende de næste par dage. Jeg siger også tak for, at du gav dig tiden til at snakke med mig her i dag. Velbekomme. Tak skal du have. Danmark har i disse dage endnu ikke en fungerende regering. Det er fordi, der har været folketingsvalg, og man er tydeligvis ikke blevet helt enige om, hvem der så skal bestemme. Om det bliver rød eller blå, det må tiden vise. Hvad vi i hvert fald kan vise jer her, det er det sidste valgmøde, der var i Helsinge dagen før valget. Og på den her måde kan jeg også lige få genopfrisket, hvad var det egentlig, de forskellige politikere lovede borgerne. God fornøjelse.